en lille frø, der kom ind til købmanden. Så siger han til købmanden, hvad, har du fluer? Så siger købmanden, nej, det har vi desværre ikke. Nå, så hoppede frøen ud igen. Og så kom den næste dag igen, så siger den så til købmanden, hvad, har du fluer? Nej, siger købmanden, sådan let og irriteret. Det havde han godt nok ikke. Nå, frøen hoppede ud igen. Tredje dag kommer frøen ind. Så siger frøen, hvad, har du fluer? Og letter eller meget irriteret, så siger købmanden så, nu stopper du altså, jeg har ikke fluer, og hvis du bliver ved med det der, så sømmer jeg del ned med dine ben fast til disken. Nå, frøen hopper ud igen. Kommer han igen næste dag, så siger frøen så, har du søm? Nej, siger købmanden, har du fluer? Nu skulle jeg lige høre, hvad jeg hørte den anden dag. Der har været sådan en lægekonference over i København. Ja. Og der har de faktisk fået nogle af vores medarbejdere ind. Der var 3 kirurger, der stod og snakkede sammen i pausen der, og de fortalte, at der var en ternormand, der blev ramt af en lastbil, den stod og arbejdede ude på vejen. Og begge ben var simpelthen revet af. Og så kom jeg ind på sygehuset der, til kirurgen der, og jamen, han syede benene på igen, og så blev han professionel fodboldspiller bagefter. Okay, godt klart. Ja. Og så den anden, der var jo 3 der, den anden han sagde så, jamen jeg fik også en TNO-medarbejder ind, og han var ude og save med motorstave. Og så røg alle fingrene, lige pludselig. Begge hænder. Men kirurgen, han er bare syet fingrene på igen, og så han er simpelthen professionel pianist i dag. Hold da, det kan noget. Ja. Så var der også, men det var så en anden, det var en amerikaner, der var med til den der. Han sagde, at han havde fået det var en cowboy på en hest, der var reddet ind i tog, eller ind foran tog, og blev kørt ned. Og det eneste, der kom ind på skadestuen der, det var en manke, sådan en rød manke, og så var det et røvhul fra manden der, eller fra cowboyen. Men så sagde han, det klarer han også. Han syede lige sammen, og personen i dag, han er USA's præsident. Nej! Det presser forholdsmæssigt. Hej Allan. Kan du lige fortælle en vits? Jo. Det ene skilt spurgte det andet, er du gift? Nej, jeg er skilt. Hvad kalder man en kompetent person i Vejdirektoratet? Findes ikke. Det findes ikke. En besøgende. Fra Terranor.